Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er jeg med hos frisøren, og hvis I vil høre, hvordan det gik, og hvordan det gik med at komme til frisøren i en lånebil, så kan I se det inde på hyggehjørnet. Der er i hvert fald en video oppe. Thomas har lavet noget kylling. Vi skal have kyllingburger, så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Jeg har købt salatdressing. Der er det, der er her. Nej, jeg har købt helt nyt burgerdressing. Er det det her? Du har købt creme fraiche dressing. Det er også. Nej, jeg har også købt burgerdressing i dag. Jeg kan lige gå ud og hente den. Så fandt du burgerdressingen, skat. Mm-hmm. Kun til at vidste det, fordi det er mor, der har halvt ind. Kom her med den. Kom her med det den. Kan det kan du ikke. Du... Jo, hvis du lige går og kigger dem alle. Hvorfor er de altid kun halvt fyldt? Det ved jeg ikke. Jo, men jeg skulle ikke gøre sådan der. Og nu skal jeg have et iskoldt glas Cola Zero. Det har jeg faktisk trængt til hele dagen. Ja, det er burgerdressingen. Det er dejligt, Sofia. Det må du gerne. Ej, jeg synes, det var en god idé med kyllingburger. Jeg har set Nadja lave det nogle gange, og så få salat i. Det minder lidt om det, Sofia fik i går, da vi var på pizza. Ja, du elsker også burgerdressing, eller kyllingburger. Altså, det er meget kredsen, når det gælder at putte noget burger eller hotdog. Ja. Fordi det eneste, jeg kan lide at putte i, det var det der fræsdressing, eller hvad det hedder. Hvad hvis jeg går og skærer nogle skiver agurk? Må jeg ikke lige have agurk i min burger? Jeg piller dem altid af. Og tomater kan jeg lide. Er der ikke salat i den burger, du fik i går? Fordi ja. Der, vi har også salat. Jeg er ikke så vildt, det der er salat. Malle, vil du have agurkskiver i, hvis jeg går og skærer nogle? Ja, jeg skal lige nogle skiver agurk. Hvad siger du? Hvad mener du? Jeg har da lavet mange agurkskiver. Okay, jeg skal også være sund, efter jeg har spist en kæmpe studenterbrød i dag. Den var jo nærmest 2 kilo stykket eller sådan noget, og det var jo et ordentligt studenterbrød. Det var ordentligt. Bag, ja. Så må vi lige have lidt sundere kost nu. Det er faktisk kun, der kan være en i den der. Ja, der skal være gemme med en. Ja. Men jeg tænker, der kan da også godt sagtens komme... Kan der komme ketchup i? Må jeg låne den burgerdressing, Sofia har brugt? Den nyeste. Tak. Det var ret god alligevel. Ja, værsgo. Creme fraiche. Tusind tak. Ja. I morgen. Ja. Det er på grund af, jeg er lidt forvirret på grund af, jeg tror ikke, båden er åben, men jeg hørte, at der var nogle syvklasser, der havde åbnet, at jeg ville åbne en båd. Jeg ved ikke, det jeg ved ikke, om det er i tvivl. Nå, det må vi lige slå op. Ja. Ja, for så skal I da have penge med, hvis det er. Jamen, det er færdigt på, at vi har lavet nogle spil. I har lavet spil? Ja, altså sådan... Altså til, er det kunst? Ja, er det, forårskoncert, det skal til. Ja, altså på skolen. Siger vores lærer, at vi skal stå der. Ikke hele tiden, men sådan, vi skal skiftes til at stå der. Ja. I båden? Nej, ikke i båden, vi skal ikke stå i båden. Ved jeres post. Hvor tror du, vi skal sælge det? Men det, I skal udstille, ikke? Skal I skiftes til at stå der? Nej, fordi vi udstiller det altså ikke i båden. Nej, undskyld, jeg sagde forkert. Jeg har lige sovet nu. Ja, klassen selvfølgelig. Mm-hmm. Men vi glæder os meget til at komme til forårskoncerten i morgen. Mm-hmm. Men det bliver altid svært at få en parkeringsplads. Ja. Fordi det er for hele skolen, der er forårskoncert. Og med... Holly og hvad hedder det, dem, de kommer jo også i morgen. Ja. Men det er forskellige tider, afhængig af, hvilken klasse ens barn går i, ikke? Jo, skal vi ikke være der om aftenen? Det ved jeg, du kan ikke komme til TikTok der. Nej, det ved jeg. For du skal vist være der allerede kl. 17. Carly og en anden veninde, jeg også går sammen med, de kan heller ikke komme, så de bliver også der. Ja. Sådan er det, når der er forårskoncert. Mm. Så må vi hellere tage til forårskoncert, og så kan du tage til TikTok der til næste uge. Mm. Hvad laver du med Carla ved bordet, herr Rasmussen? Hun vil bare gerne op. Åh, du er så cute, Carla. Og du har snart... Nej. Det er ikke hende, der føles til at besøge dig, det er Villa. Ja, jeg ruder lidt rundt i det. Ja. Hun har til oktober, er det ikke sådan? Jo. Ja. Så bliver du hvad? Så... Nej, Carla. Villa ser sgu da ældre ud. Hvad er det for en leg, du havde med Carla? Nå, ja. Malle, hvad var det for en leg, du havde med Carla, hvor du pustede, og så nappede hun dig i næsen? Det gør hun ikke, hva'? Jamen, det gør hun.
Det er fordi, hun ikke kan lide det, så napper hun. Jeg tror, Fluffy gør det nok mere, fordi hun har de der sådan lidt femmerhår. Jamen, hun napper Malle i næsen. Ja. Hun kan ikke lide, hvis man putter munden. Så tager hun Malles næse. Ej. Åh, lille Kalle. Kalle, du er så dejlig. Så dejlig, Kalle. Hun har næsten ikke nogen tænder. Nej. Nej. Ja, sådan er det. Mange af med små hunde, de mister desværre der tænderne. Ja, de er ikke så gode til at tykke de der ting, der er så anser. Nej, er Carla ikke lidt deprig? Hvad siger du? Er Carla ikke lidt deprig? Nej, jeg tror ikke, hun er deprig. Jeg tror bare, hun, hun kan godt lide at ligge og sove og slappe af, tror jeg. Dogen? Lidt dogen hund, ja. Ja. Ja, ligesom det tror jeg, det er der mange hunde, der bliver, når de bliver lidt ældre. Åh, vil du lige gentage, Malle? Ligesom dig. Sagde du det? Sagde du selv det, Malle? Jeg hørte det. Jeg hørte det også, hørte Malle. Hørte det også? Ja. Ja. Hørte det også derude? Ja. Ja. Jeg gjorde det. Åh, Kalle, du er så cute. Er hun ikke bare nu, så? Jo. Hvad skal du lave til forårskoncerten, Malle? Skal du synge? Skal du se, at du stod på at slå på sådan en ding, ding, ja. Ding, ding, en gang til forårskoncerten? Ja, det var telefonen, du slog på sidste år. Ja. Eller slå, du... Jeg ved ikke, hvad man gør. Spillede, ja. Det er vel mere en tromme, man slår på, ikke? Jo. Var det sjovt, Malle? Altså, for sidste år. Nej, det skal du jo. Ja, men det er jo sådan. Jamen, vores musiklærer har lige præcis... Vi har øvet et eller andet på... keyboard, eller hvad fanden det hedder. Okay. Er du klar? Så er du ready? Men så var det, at lige det sidste morgen, så skal han gøre lige en gang før sommerferien. Nej, ikke sommerferien. Hvad hedder det nu? Påskeferien. Ja. Så vælger han at lave sangen op. Så nu skal vi synge en eller anden sang, vi ikke engang har øvet. Kun en gang. Åh, okay. Det var lidt modigt. Tror du, det går? Nej. Ej, jeg glæder mig til at se det. Det er fordi jo morgen. Fordi der var ikke nogen, der tog det seriøst. Nå. Men skal man have nogle småpenge med? Altså, er der nogle kager og kaffe, man kan købe? Det var der sidste år, ja. Og der har vi vist ikke nogen småpenge med. Nej. Skal vi tage nogle penge med, Malle? Det kan du godt. Hvis der er nogle boder eller noget, hvad går vi at gøre for? Bare, vi har købt din fødselsdagsgave i dag, Mila. Og hvad så? Du har også noget, du udstiller. Ja, men jeg er ikke færdig. Nej, du er ikke færdig. Åh, Malle. Ja, så du har travlt. Ej, har du den på værelse nu? Du har helt... Ej, nu skal jeg ind og se. Okay. Må jeg gå ind og se, Malle? Ja. Må jeg? Ja. Ej, vi går ind og ser. Ja. Må vi godt se, det var forskud. Jeg siger det ikke til nogen. At jeg får lov at se, hvad du skal udstille i morgen, Malle. Jeg har fået lov at se, hvad Malle skal udstille i morgen i skolen. Men er du lige noget, der er slået, fordi jeg råder lidt, men det begynder på gangen. Okay. Malle siger, at hun roder lidt, så jeg er nødt til lige at vente her ude i gangen. Men tænk, jeg får lov at se det på forskud. Wow! Holy crap! Hvad se? Hvad er det? Wow, Malle, hvad er det? En tunge. En tunge? Nej, en tegning! En tegning? Jamen, af hvad? Af hvad, Malle? Det er fordi, vi skulle lave sådan... Hvad fanden hedder det nu? Jeg ved det. Hvad skal det? Nå, det kan være et ur. Ja, det er sådan, hvad hedder det nu? Det er sådan et ord, der minder om urealistisk, men jeg kan ikke lige huske. Surrealisme. Er det surrealisme? Ja. Og så var det, så skulle vi vælge en eller anden kendt... okay, må jeg lige komme lidt tættere på den tegning? Kunstner, som vi skulle lave... reference. Hvad fanden? Og hvad er det en kunstner, det her? Ja. Hvad er det, der går der? Det er vand og et ur. Nå. Det der er da også et ur. Ja. Jeg tabte næsten telefonen. Den er så fint, skat. Det synes jeg... Det synes jeg har ikke nok af den færdige. Hvorfor? Fordi prøv at se, hvor den er da virkelig kunstnerisk. Jeg synes, den er så flot. Prøv at se på højre side. Jeg ved jo ikke, hvad der mangler, skat. Ja, vil du se? Ja. Jeg synes, den er flot. Det kan du da godt nå, hvis du går i gang nu. Jeg synes virkelig, det er flot, men det er svært. Kan du, det er lidt svært for mig at se, hvad det forestiller. Ja, mor, det er jo også meningen, det skal være surrealisme. Det betyder, at det ikke er realistisk. Okay. Men du er jo dygtig til at tegne, Malle. Hvad er det der, Malle? Ja, det er bare... Det er sådan, jeg tror, det er sådan et ur, og så er der sådan nogle myrer på. Men den er ikke færdig. Og er det en gren? Det er tre. Træ? Hvad er det et træ, der skal stå sådan?
mor. Ja. Den går sådan der, og så er der en gren. Åh. Oh. Og så er det et aflagt ur. Ja, men det skal også forestille sig. Åh ja. Så det er også sådan, hvordan man ser tegning måske. Mm. Ja, tak Malle, fordi jeg så den er flot. Mm. Hvad er det, Malle? Må jeg se, hvad du har lavet? Wow, hvor er det flot. Hvor er det flot, mand. Hvordan skal den vende? Den skal vende. Hvordan, er det stillet mig her? Altså, nu så jeg, hvad du havde op på skærmen, så jeg ved godt, hvad det er. Det er et maleri af Salvador Dalí. Ham, der er kendt for ugerne, der smelter. Ja, så det... Det er jo flot tegnet, men det vil jeg sige til Malle. Jeg kan jo ikke se, hvad der mangler, når jeg ikke kender kunstneren. Eller... Nej. Nej, det er sådan noget... Bestemmer du selv, hvad der mangler? Ja. No. Bestemmer Nej. Du selv, hvad der mangler? Jeg tror, det er maleri, Malle. Hun kopierer. Ja. Ja, det er rigtig flot. Malle er jo en kunstner i sig selv. Wow, og flotte farver, Malle. Kunstner i det selv, Malle. Virkelig flotte farver. Jeg glæder mig til at se den, når det er helt færdigt. Men der er nogle timers arbejde. Ja, der er nogle timers arbejde tilbage, ikke? Nå, tak fordi I så med på denne her aftenvideo. Håber I synes, det var hyggeligt at følge med i, hvad vi skulle have at spise til aftensmad, og se, hvad Malle hun skal præsentere til forårskoncerten. Det er vel en koncert, ikke? Forårskoncerten. Vi er meget spændte på, hvordan det går med den sang, som de først lige startede på at øve. Men tak fordi I så med. Hej hej!